Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV. Vi har fået en gæst i studiet fra Dansktoppen, som hedder Svend Biskop. Velkommen til. Jo, mange tak for det. Det var det dejligt, at vi kunne komme herind og være sammen med jer. Hvad overgang blev du udvalgt til Dansktoppen? Jamen, jeg blev ikke decideret udvalgt til Dansktoppen. Jeg har altid spillet, siden jeg var en lille knejs. Og så til Substar Is musik og danseaftener. Så det er sådan, det hele mit voksenliv, der er foregået med det. Plus, jeg fik den første harmonika, da jeg var 5 år gammel. Så det er det, jeg har levet med i så mange år. Og så kom jo... Så fik jeg lavet 2 serier, og den ene af dem, den første, det blev lavet sådan, at det var til minder til mine børn om deres gamle far. Men den blev taget så godt imod på Nibe 19 og Midtfjord Radio. Så den røg lige ind på Dansktoppen og blev også nummer 1. Men så prøvede jeg en gang mere at lave en ny CD. Og den blev så lavet lidt mere professionel. Så, og den gik også lige ind i radioen igen. Så det gik rigtig godt. Så nu overvejer jeg lidt, om jeg skal lave en ny CD. Hvad hedder det, den nye CD, du har lavet? Den hedder Bjerget Knejser. Og den første er Mod lysere tider. Har du hørt et glad publikum, eller et, jeg er et glad publikum? Ja, det synes jeg. Altså, de fleste, de kan godt lide musik. Og jeg synes, det går rigtig godt med glade mennesker. Og jeg er begyndt med at spille en del ude på plejehjem, fordi at... jeg synes, det er dejligt at se de der syge mennesker, eller hvordan de lever op og hygger sig med musikken. Og det kan jeg altid godt lide. Hvad synger du så af forskellige sange? Jamen, det er jo mest, hvis det er på at pleje hjem, som jeg midt i ugen, som jeg er ude at spille for, så er jeg mest ældre dansk musik. Og så ellers, når man kommer til en danseaften, så kommer jeg lidt mere tempo på, og lidt nyere musik, men mest dansk. Er det nogen, vi kender i dag? Ja, det er jeg næsten helt sikker på. Altså selvfølgelig, dem jeg selv laver, dem kender jeg nok ikke. Men ellers så er jo med Candice og den genre. Kan du prøve at give os en lille smagsprøve? Nej, jeg kan ikke synge så lige ude i luften, fordi jeg skulle helst have mit musik sammen med, så går jeg bedst. Men det er jo vejrs, vind og vand og forskellige genrer, det er dem, jeg gør mest i. Du har du også spillet sammen med Rikke Revenvald? Nej, jeg har aldrig spillet sammen med ham, men jeg har heller ikke været samme sted, hvor han har været, så det nej, ham spiller jeg ikke sammen med. Men det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til, fordi at altså det er mest, når jeg inviterer ud og spiller til nogle fester, og så er dem, der kommer, som jeg kender. Du skal have mange tak, fordi du vil komme til os.
Det var så lidt, og jeg håber, I får godt vind i sejlene ned. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.